Er din isolering blevet beskadiget af rotter, fugt eller brand? Eller ønsker du blot et moderne og tidsvarende isoleringsmateriale? Hos Calidi hjælper vi dig med professionel fjernelse og geninstallation af isolering, hurtigt, sikkert og effektivt. Der kan være mange grunde til at få fjernet isoleringen. Rotteangreb, vandskader eller forældede materialer, der ikke længere virker hensigtsmæssigt. Hos Calidi har vi mange års erfaring i at fjerne isolering fra lofter, vægge og gulve, uanset type eller omfang. Det kunne fx være flamingo, vermikulit, lega, papiruld eller stenuld. Skal isoleringen fjernes effektivt og korrekt, kræver det rigtige udstyr. Vi benytter avanceret vakuumteknik for noget af markedets bedste udsugningsudstyr. Udstyret suger isoleringsmaterialet ud ordentligt, hurtigt og med minimal støv og oprydning. Alt affald bliver fjernet, og området efterlades rent og klar til at isolere på ny. Når der er tale om isolering af hulmuren, fjerner vores isolatør nænsomt de nødvendige mursten, så muren efterfølgende kan fuges pænt og ordentligt. Hvor mange sten, der skal tages ud, afhænger af opgaven og isoleringstypen, men vi fjerner altid så få som muligt for at skåne murværket. Når den gamle isolering er væk, tilbyder vi moderne og energieffektive isoleringsløsninger. Det kunne være papirisolering, glasuld, stenuld eller træfiber. Det giver et bedre indeklima, mindre varmetab og lavere energiforbrug. I de tilfælde, hvor den eksisterende isolering er egnet til genbrug, som i dette projekt, råder vi over både udstyr og teknisk know-how til at udføre processen korrekt. Isoleringen suges skånsomt ud, opbevares forsvarligt og geninstalleres, når arbejdet på loftet er afsluttet. En bæredygtig løsning, der minimerer spild og udnytter ressourcerne optimalt. Hos Calidi får du en komplet løsning, der bringer dit hjem tilbage i topform. Ønsker du et tilbud på at få fjernet eller udskiftet isolering? Kontakt Calidi i dag på 50 30 49 49 eller udfyld kontaktformularen på vores hjemmeside. Vi står klar til at hjælpe dig med et sundere og bedre isoleret hjem.